To af de danskere, der har mærket konsekvensen af det, er Hugo Andersen og Penelope Søndergaard, som har været isoleret på et hotelværelse nær Amazonas i Peru. Godmorgen til jer. Hvordan har det været for jer at havne i den her på mange måder helt surrealistiske situation? Måske er der mening med, at vi skal blive her. Altså, vi må ikke forlade det her værelse, så ja, det er bøger. Spiller kort. Altså Hugo, jeg har set din pik 1000 gange. Vi får bare serveret mad ved døren, og... Hvor mange procent vil du hellere være strandet med en anden end mig? Ja, så det føles jo lidt som et fængsel på en måde, men heldigvis så har vi jo hinanden.